her med Liselotte Brink, som er medlem af Folketinget fra Dansk Folkeparti. Og vi vil gerne stille nogle spørgsmål, som omhandler overtrædelse af naturlige og etiske grænser. Ja. Og det første spørgsmål, det er meningerne om naturlige og etiske grænser meget forskellige blandt Folketinget? Ja, etisk så har vi mange forskellige meninger i de forskellige partigrupper. Og det er jo selvfølgelig også klart, og vi kan også godt være meget splittet bare i Dansk Folkeparti. Men så når vi så frem til en konklusion, før jeg ligesom bringer det videre til Folketinget, hvor vi så ligesom kan diskutere og argumentere ud fra de forskellige meninger. Ja. Hvorfor er abortgrænsen, som den er, og hvad var jeres tanker bag den? Ja, altså, vi tænker meget på, ligesom, hvad der er bedst for moren, og hvad der er bedst for barnet, når vi tænker på abort. Og vi synes bestemt ikke, at grænsen den skal rykkes op, fordi på grund af barnets udvikling. Fordi efter de her 12 uger, som abortgrænsen jo ligger på, så synes vi, at barnet er ved at være så udviklet, at det er ved at have stået liv, og vi vil jo ikke tage liv. Hvad mener størstetallet i Folketinget? Er de for eller imod abort, en højere abortgrænse, og generelt bare kunstig selektion? Jamen, nu ved jeg jo ikke, hvad de andre partier mener, men der er i hvert fald ingen i Folketinget, der er imod abortloven, og vi bakker alle sammen op omkring den. Og det gør vi også i Dansk Folkeparti. Ja. Synes du, at vi går imod menneskets natur ved at indføre abort? Altså, jeg er selv imod abort, men jeg synes, at det er fint, at vi har en abortlov, og den går jeg også ind for. Men ofte synes jeg, at den misbruges som prævention, og det er også en af grundene til, at jeg ligesom er imod den. Ja. Synes du, at vi overtræder etiske og naturlige grænser ved at kunne vælge et udviklingshæmmet barn fra? Ja, altså jeg synes, der er alt for mange, der vælger et barn med Down-syndrom fra, og det synes jeg er rigtig forkert, for de har også ret til et godt liv, selvom at de ikke er helt normale ligesom os andre. Ja. Og staten, de skal jo bruge flere penge på et barn med særlige behov, som f.eks. Down-syndrom og sådan noget. Og tror du, at det måske har påvirket nogle af beslutningerne om abortgrænsen? Nej, det tror jeg ikke, men jeg tror bestemt, at forældrene de bliver mere egoistiske og tænker mere på dem selv end på deres eget barn, og det synes jeg, det er forkert. I Sverige der kan man kønsbestemme ens barn ved at få en abort, hvis man ikke synes, at barnet har det rigtige køn. Og hvad er din holdning til det? I Folketinget og også i Dansk Folkeparti, så er vi imod kønsselektering, og vi kan ikke se en fremtid i Danmark, der giver lov til kønsselektering. Tusind tak for, at du gad at svare på vores spørgsmål.